En tid. Et sted. Et menneske. Kronprinsesse Mary repræsenterede kongehuset, da flagdag for Danmarks udsendte blev markeret med en særlig begivenhed på kastellet, hvor faldne soldater blev æret. Mary skulle til højtideligheden have haft selskab af kronprins Frederik, som dog måtte blive hjemme på grund af den rygoperation, han gennemgik for nylig. På kastellet var stemningen højtidelig og smuk i det fine vejr. Fra kastellet tog kronprinsessen videre til gudstjeneste i Holmens Kirke. En gudstjeneste for efterladte til dræbte i international tjeneste. Det var tydeligt at se, at kronprinsessen var meget rørt. En vidunderlig hymne på engelsk ramte kronprinsessen og mange andre lige i hjertet. Den helt særlige markering af flagdag for Danmarks udsendte blev afsluttet med parade på Thorvaldsens plads. Her skridtede Mary i fravær af kronprinsen paraden af, og det gjorde kronprinsessen med stil. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.